borgmesteren var gennemblødgjort, så gav Diamantos Diabolo den lige en ekstra skue mere på tårerkanalhanerne. De inviterede verdensstjernerne til at være med i deres orkester. De fandt en gammel aflagt brugt bue, som cellisten alligevel for længst havde kasseret, og den gav de til sagføreren Karsten. Ja, det var ham med saven. Det er altid godt for sig gøjner at have Danmarks dygtigste sagfører ved hånden, hvis der skulle opstå flere problemer. Ja, og så kan det ellers nok være, at Diamantos de gav den for fuld skrue. De spillede Michi.
musik er vejen til en bedre verden. Mange tror, at det bare er ussel mammon og den hellige almindelige ejendomsret, der er livets mening, og det kan de jo ikke gøre for. Der er heller ikke mange politikere, der ved noget om, hvor vigtig musik er. Al slags musik, ikke mindst cigøjnernes musik, som vi skylder så meget. Så noget lærer de ikke på borgmesterseminarien, eller på de beskyttede værksteder, hvor politikerne kom. Den gode borgmester tilbød lige på stedet cigøjnerensemblet Diamantos Diabolo og Esmeralda og Verdensstjernerne og Sandhedsjusken Anna Maria Frilofts husly eller stationært lejreophold, hvis bare de ville spille og danse og save og fortælle og sandsige til den store byfest hver evig eneste